Kvinde, 45 år, Brøndby Kommune. Og monologen hedder Møde i jobcentret. Så er jeg her igen. Sidder i venteværelset. Jeg troede, det var mit møde, men vi er 6. Kaldes ind efter tur. Suk. Sidder bare og venter. Ingen information. Ingen anelse om, hvor lang tid. Konsulenten kommer ud og råber mit navn lige ud i luften og vender sig om, uden at vente på svar. Hverken hilser eller ser på mig. Jeg skynder mig efter hende. Aner ikke, hvad hun hedder eller hvem hun er. Bare en ny konsulent. Igen. På vejen kommer det opgivende og forventningsløst fra hende, men med høj stemme, så alle kan høre, hvad hun siger. Og stadig med ryggen til. Nu har du vel 2 jobannoncer med. Ellers må du se at finde nogen på computeren derovre. Selvfølgelig er jeg forberedt. Det er jeg jo altid. Samtalen er ubehagelig. Som om jeg ikke gider arbejde og bare vil tappe systemet. Jeg går derfra. Ydmyget, ked af det, klientgjort. Er det virkelig nødvendigt? Jeg ligger jo helt ned i forvejen. Kommer tilbage efter en dejlig lang periode med arbejde. Har sådan nyt at være helt almindelig. Ligesom alle de andre med job. Jeg havde helt glemt, hvordan det var, indtil jeg sad i venteværelset. Igen er vi mange på én gang. Uden om information om tid eller procedurer. Konsulenten kommer ud. Velkommen, jeg hedder XX. Jeg tror et øjeblik, jeg har gået forkert. I er blevet kaldt til møde her. I indkalder efter tur. Han er venlig og imødekommende. Wow. Den næste konsulent kommer ud. Præsenterer sig. Kalder mit navn. Giver hånden. Yder mig indenfor. Wow. Igen. Det var så anderledes end før. Hvor jeg blev mødt med nedladende mistænksomhed. Manden i dag møder mig med respekt og empati. Jeg var pludselig en kunde og blev behandlet som et rigtigt menneske. Sikke et rart møde. Det var så befriende.